Du har ikke nogen venner. Der er ikke nogen, der holder af dig. Du har ikke nogen fremtid. Alle hader dig. Du er ikke skændt for os alle sammen. Du er ikke skændt. Du er urolig. Alle hader dig. Der er ikke nogen, der holder af dig. Du har ikke nogen venner. Du er ikke noget. Du er færdig. Alle hader dig. Du skal ikke drikke det. Det er forgiftet. Det er forgiftet, hvad er der? De er ude efter dig. Du skal ikke tage den. Du skal ikke tage mobiltelefonen. De er ude efter dig. Du skal ikke tage den. Du skal ikke tage den. Du er deres næste offer. Jeg er efter dig. Jeg skal dræbe dig. Hvad med telefonen? Du skal ikke tage den.